bygge et nyt hus er en af livets største beslutninger. Ikke alene handler det om økonomisk overblik og sikkerhed, men også om tillid og tryghed. Hos Lind & Risør kan I være trygge under hele processen. Et hvert byggeri er en kompleks proces, hvor en række specialister skal ind over fra start til slut. Derfor har vi erfarne specialister fastansat og sørger for, at du som kommende boligejer har tilknyttet en fast kontaktperson, der vejleder dig. Fra optegnet skitse til færdigt hjem. Når du bestemmer dig for et nyt hus, er det en god idé at kontakte en af vores byggerådgivere. Du kan enten ringe eller mødes med os i et af vores udstillingshuse. Her kan vi høre mere om dine tanker og ønsker. Hos Lind & Risør tror vi på dialog, og vi lytter efter, hvad I som kommende husejere har et behov. Ud fra det vil vi rådgive om, hvordan vi i fællesskab får opfyldt jeres boligdrøm. Der er mange spørgsmål fra start. Vi vil sørge for at rådgive professionelt og gøre det overskueligt for jer. I forbindelse med jeres møde med byggerådgiveren indkaldes ofte også skitsearkitekten. Sammen gennemgår vi jeres ønsker og eventuelt byggegrundens muligheder. Herefter får I vores arkitekttegnebud på jeres nye hus. Når tegningen er godkendt af jer og byggekontrakten er underskrevet, går selve byggeforløbet i gang, og byggeansøgningen sendes til kommunen. Sideløbende arbejder vi videre med at få de sidste detaljer helt på plads, så vi er klar til byggestart hurtigst muligt efter byggetilladelsen modtages. Materialevalg er ikke kun et spørgsmål om hurtige valg af køkkenlåger og vinduer. Det er valg, der skal afspejle jeres helt personlige stil. Det mener vi skal gøres i de helt rigtige rammer, sammen med en indretningsarkitekt i vores showroom. Her gennemgås muligheder, alle materialer og individuelle løsninger fra ende til anden. Grundigt og med omtanke. Det tager typisk 4 til 6 måneder for selve byggeriet, alt efter husets størrelse og udformning. Fra første kontakt med byggerådgiveren og til at I kan flytte ind, tager det som regel 10 til 12 måneder. Derfor er der mange tråde, der skal samles, og et stort overblik er essentielt. Fra start inviteres I til et opstartsmøde på grunden den dag selve byggeriet påbegyndes. Her møder I byggelederen, ham der skal føre jeres byggeri gennem alle dets faser. Ligesom vores andre medarbejdere er vores håndværkere fastansatte danske folk, der har været hos os i en årrække. I vil løbende være i kontakt med byggelederen. Har I spørgsmål, eller vil I se, hvordan byggeriet forløber, skal I naturligvis være velkommen til at tage kontakt til ham. Men husk, at når I bygger med Lind & Risør, får I udleveret jeres egen nøgle til byggeriet. Så I kan køre forbi og se på huset, både udvendigt og indvendigt, præcis når det passer jer. Ved overdragelsen af nøgler til jeres nye hus gennemgår vi hele huset sammen. I får en grundig introduktion til husets tekniske anlæg og dens funktioner, mens I vil have mulighed for at stille spørgsmål. Vi vil derefter i løbet af de første 5 år kontakte jer 2 gange. Første gang er efter 1 år, hvor vores serviceafdeling foretager et 1-års eftersyn af huset. Her gennemgår vi alle aspekter, lige fra tekniske løsninger til justering af låger og døre. Derefter mødes vi igen til vores 5-års gennemgang. Opstår der problemer undervejs, kan I naturligvis altid kontakte os. Husk, at hos Lind & Risør skal I altid kunne ringe et sted hen. Det er det, vi kalder for et full service arkitekt- og byggefirma. Lind & Risør. Det bedste er det bedste.